Hej og velkommen til Mobil MD80's cockpit. Lyden du hører nu er optaget igennem mikrofonen på headsetet. Det jeg arbejder med nu, det er et nyt lydsystem. Det bliver intercom og optaget ATC radio, kabine, annoncering og så videre, der kommer til at køre over en mixer. Som det er nu, så er det jo så mig, der snakker i mikrofonen her, og så har vi en svag ATC-lyd, der kører i baggrunden, og den kan jeg skrue op på her på min mixer her. Den originale flyradio-panel. Og så kan jeg slå min mikrofon fra herovre på boksen her. Og så her på Joken kan jeg rent faktisk aktivere min mikrofon igen. Men når jeg aktiverer på Joken, så slår jeg ATC-lyden fra samtidig med. Og så vil jeg have lov til at sige noget, og så er ATC-lyden mute. Jeg kan også gøre det på boksen herovre. Ja, og så er det mig, der får lov til. Men mikrofonen er kun aktiv, i det jeg holder knappen inde, og ATC-lyden er mute. Nu er den slået til igen, nu kører den som intercom, og jeg skruer lige ned for ATC, så det ikke forstyrrer så meget. Jeg snakker i, hvis du har lagt mærke til, så snakker jeg i venstre kanal. Venstre kanal, det er hovedtelefonerne, og højre kanal, det er højtalersystemet nede i kabinen. Vi kan lige prøve at tage den anden side herovre også. Så der har vi også en boks her, og et headset, som du kan høre nu, er mikrofonen ikke sat til. Jeg kan prøve at tænde mikrofonen her. Sådan, du kan høre, der er gang i, jeg kan slukke min egen mikrofon herovre. Så er det kun den her mikrofon, der er aktiv nu. Ja, og så er vi tilbage igen, og som du kan regne ud, så har den selvfølgelig også mulighed for, at vi kan mute ATC-lyden over på den joke derovre. Og det samme har vi på den tredje boks, der sidder nede bag i campingvognen, som kan bruges til træning af ATC-lyd eller som instruktør. Der kan man også mute simpelthen. Så snakker vi om højre kanal, og højre kanal, det er jo et helt andet kapitel. Det er, hvis vi nu tager også PR-mikrofonen her, så kan jeg lave en annoncering ned i kabinen. Det er fra cockpittet. Vi byder dem velkommen ombord på denne MD80. Vi skal have en kort flyvning fra Billund til København. Jeg håber, de får en behagelig rejse. Og som du kan se, så er lyden her, den kan bestemme, hvor meget den skal være i headset, og hvor meget det skal være ned i kabinen. Udover det, så har vi også Melissa. Om det er nu kører hun kun i kabinen, der nemt det kan så bestille. Our main cabin service will begin shortly and consist of a variety of beverages, including alcoholic beverages and snacks for purchase. On today's flight, we are featuring our snack box. Descriptions are in the smart snacks section. Så på den måde har jeg egentlig ret god kontrol over lyden nu, og du kan høre lidt, hvordan kvaliteten er. Den er faktisk ikke så ringe igen, synes jeg ikke. Vi kan lige prøve at vi kan prøve en tur rundt, og så kan vi lige prøve de forskellige mikrofoner. For at give en fornemmelse af, hvor meget støj det er, når alle systemer er, så vil jeg sætte alle mikrofoner aktive. Så nu er den her mikrofon aktiv, men vi skal jo tænke, mikrofonen opfanger også lyden i cockpittet her. Ja, så kom mikrofonen fra FO-siden. Den var her. Den ligger vi også. Den er også aktiv herovre nu. From 8 from Delta, transfer level 220. Transfer level 220, Thompson 8 for short bounce.
Ja, der må høre. Det her, det er den længste kabel, jeg har. Den render hele vejen igennem kabel sammen med noget andet, så den giver altså en lille smule mere støj. Nu vil jeg lige prøve at få fat i mig selv. Sådan der. Og den er altså helt hernede i den anden ende af cockpittet. Og nu prøver jeg lige at slå den fra. Men som du, når jeg holder den op her, så kan I nu sådan set høre, at ATC-lyden den er muted, som den har været førhen. Men jo flere mikrofoner der er på, jo mere støj vil der blive. Ja, så er jeg tilbage på den her. Jeg kan lige slå den her overfra. Og sådan der. Nu vil det jo normalvis ikke være så, man har alle mikrofoner til at køre på intercom. Man vil bruge knappen simpelthen til at kommunikere med, når man skal snakke med hinanden. Så det støj er, det kun være lige det, at du snakker. Men det er selvfølgelig fordi, vi har en del forstærkere på for at forstærke signalerne op. Og der ligger en hel del andre kabler også sammen med, så der skal ikke ret meget til, før vi får noget støj over. Samtidig med er det elektrostatiske mikrofoner og kondensatormikrofoner, og de er en lille smule mere støj, eller giver en lille smule mere støj. Så derfor vil der være en lille smule mere støj på systemet. Men vi kan da lige prøve at tage en kig på mixeren også. Og så har vi mixeren her. Og der kan vi faktisk se, at jeg bruger alle de røde knapper her. Det er, må prøve at se, når jeg snakker her, og så laver jeg egentlig en peak. Det er vores kaptajns mikrofon, og den kan jeg styre. Den er jeg styrer ned her og op her. Så er det simpelthen alle de røde her FX. Det bliver sendt til hovedtelefonerne. Det vil sige, det lyde, jeg har i hovedtelefonerne, dem kan jeg faktisk styre her på de røde knapper. Så det vil sige, at jeg kan faktisk også få musik ud i, hvis jeg var heldig. Nu skal jeg selvfølgelig lige have skruet lidt op her, og så kommer det ikke. Sådan, nu har vi faktisk vores DAB-radio i headsetten også, og så kan jeg simpelthen bare fjerne det. Så det kan jeg sådan set fuldt kontrollere her. Og så har vi den næste række her, det er den, der hedder PAN. Det vil sige, at det er den lyd, der kommer ind. Og det er alt sammen monolyd. Den kan jeg bestemme, om den skal i højre og venstre kanal. Venstre kanal, det er højtaleren, der sidder i overhead-panelet. Så når de står til den side der, så sender de kun lyden til cockpittet. Står de til den anden side, så sender de lyden til kabinen, altså til højre side. Så sender den lyden ind i kabinen. Så radioen, som den er nu, så kører den kun lyd i kabinen. Så er der andet, jeg vil sige. Ja, så har jeg boksen herovre. Det er den, der bestemmer, hvornår mikrofonerne bliver aktive, om lyden den bliver muted. Så det er kaptajn, første officer, og så har jeg instruktøren, tredje mikrofonindgang, og så har vi jo også air traffic control, der er optaget. Seks kanaler deroppe i det originale panel deroppe fra en flyvemaskine af. PA, det er vores Melissa, hvor vi kan lave en public announcement i kabinen. Vores DAB-radio, og så har vi mikrofonen for vores head, eller vores telefonrør, der hvor vi kan, som kaptajn og first officer, kan kalde kabinen dernede. Så det er sådan, som Exxon lige har sat op nu her. Det er så her, jeg har muligheden for at styre op til 6 kanalers PA-lyd. Direct 2 tax. Direct 2 tax, easy 6-4 golf. Og I sætter det. Der er også kanalen, der er blevet på. Der er nogen. Send 3000 for train at Buffer, Quebec. Ja. Så det er vores originale lydpanel, hvor vi har 6 kanaler ind med ATC-lyd. Over på den, vi har herovre, det er den, vi kalder Melissa. Og det Melissa, det er en amerikansk kabineattendant, der har optaget noget lyd
Our main cabin service will begin shortly and consist of a variety of beverages, including alcoholic beverages and snacks for purchase. On today's flight, we are featuring our snack box. Hvor vi har lagt en masse forskellige lyde på, så vi har en mulighed for at lave forskellige annonceringer i kabinen. Så det er så nogenlunde den måde, det er sat op på heroppe i overhead-panelet. Jeg har en højtaler her. Den kører faktisk på den venstre kanal ud. Det vil sige, her kan jeg sådan set også bestemme, hvor meget lyd jeg vil have ud. Og det er det samme, som jeg får ud i headsettene faktisk. Mere eller mindre. Hvad skal du med bonus, så bliver der monteret af mikrofoner i indmaskerne, så man rent faktisk kan simulere røg i cockpittet, eller kan den lave pusher foran. En bonus er, at man kan lave bare bøder. Så vil jeg sige tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du har følt underholdt og har lige fået lidt forståelse for, hvad det er, jeg går og laver lige nu her under lockdown, og simulatoren ikke rigtig fungerende. Vi ses på et andet tidspunkt. Du må hygge dig. Hej.